Og velkommen til den her video. I dag skal jeg smagsteste de her tre prime varianter. Så se lige med. Jeg har simpelthen været ude at handle, og det lykkedes mig at få fingrene i de her tre varianter af Prime. Det er jo kæmpe hype omkring de her Prime. Jeg ved ikke rigtigt, jeg har egentlig aldrig rigtig følt, at det burde være noget vildt fedt. Jeg har heller aldrig nogensinde drukket. Lige disclaimer, jeg ved godt, at det her bliver kategoriseret som en læskedrik. I know. Men jeg har aldrig drukket alkohol, jeg har aldrig drukket kaffe, jeg har aldrig drukket energidrikke. Det eneste, jeg drikker, det er sodavand og vand og juice og sådan nogle ting. Så derfor så har jeg egentlig aldrig rigtig været ved sådan nogle her ting. Men jeg ved godt, det er alt det farlige er blevet fjernet fra de danske produkter. Så der er intet farligt i dem. Der er til gengæld en masse vitamin A, som jeg ikke tænker, der er nødvendige for mig at drikke. Men derfor vil jeg stadigvæk gerne smage dem. Jeg vil gerne se, hvad det her hype omkring de her Prime. Og i hvert fald i sidste ende, så synes jeg bare, det er sejt, at vi ligesom også har fået dem, og selvfølgelig vil vi også gerne se, hvad det her er. Vi har den røde, som er Tropical Punch, vi har den træfarvede, som er Ice Pop, og vi har den grønne, som er Lemon Lime. Jeg tror, jeg starter fra en ende af, som er den røde her. Så skal vi lige tage min... Den dufter meget amerikansk, den dufter af... Ja, det er sådan saftvand, de har derhenne. Det dufter af USA for mig. Jeg har jo kommet rigtig meget USA, og det for mig dufter det her af USA. Prøv at smage. Ja, det smager Tropical Punch. Det smager nøjagtigt, som jeg egentlig synes, det lugter af saftvand. Tropical Punch. Det smager af frugter. Det smager udmærket. Den smager meget... og det har jeg hørt andre sige, og det kan jeg sagtens ikke genkende i, men sådan er meget. Som sagt, jeg er jo kommet meget i USA, og det passer meget overens med, at i USA, der drikker man anderledes, end vi gør. Det smager meget som ufortyndet saftevand, fordi i USA drikker de kraftigere saft, end vi gør. Så men den smager faktisk okay, den kan jeg godt lide. Og så er det Ice Pop. Det ved jeg ikke, hvad dufter af. Den smager sødt. Den smager noget saft, jeg kender. Den kan jeg også godt lide. Jeg kan godt lide den. Indtil videre, den er nok min favorit. Umiddelbart, jeg ved det faktisk ikke, den har en sjov eftersmag. Jeg kan godt lide begge to. Det smager bare USA for mig, det her. Lemon lime. Den smager lemon lime. Altså, de smager fint. Jeg kan ikke... se noget dårligt om. Jeg synes, alle sammen smager nøjagtigt det, der står på dem. Jeg synes, det smager udmærket. Ja. Om jeg vil købe dem og drikke dem sådan fast, det tror jeg ikke. Jeg synes ikke, de smager dårligt. Men jeg tror bare stadigvæk heller, at jeg gerne vil have en cola, som jeg godt kan lide at drikke. Ud af dem her, så er det måske... Jeg ved faktisk ikke. Jeg synes faktisk, de smager nogenlunde lige godt. De smager forskelligt. Den her er mere sådan syrlig i det. Den her, den er sådan mere... Eller den er mere frisk. Den er mere, den har mere en eftersmag, og den her, den smager mere frugt. Så det er sådan meget, hvad du egentlig kan lide. Jeg har ikke købt den blå, må det være, fordi den smagte af blue raspberry, og jeg er jo allergisk over for hindbær, så derfor tør jeg ikke købe den. Men jeg ved ikke, om den egentlig ville have set et spor af hindbær, ligesom jeg ved faktisk ikke, om der faktisk er et spor af nogle af de her frugter, eller om det alt sammen er søde stoffer og smag. Jeg ved det ikke. Men min review, jeg vil nok give ud af 10, vil jeg nok give 7, tror jeg faktisk. De smagte udmærket. Så det var simpelthen min smagstest af Prime. Så jeg håber, I synes, det var sjovt at se. Så giv mig lige en ordentlig like. Abonner også lige på kanalen. Og så ses vi næste gang. Hej hej. Peace.